Mit navn er Anja Vilgaard. Jeg er stifter af virksomheden GetAssure, som hjælper virksomheder med at føre deres kommunikation assure, hvis man skal sige det sådan. Jeg fokuserer på det, der hedder corporate storytelling, og det vil sige, at i alt det, jeg laver, der bringer jeg den baggrund, jeg har som journalist, gammel redaktør, medieproducent på rigtig mange planer, og så samtidig også kommunikationsrådgiver ind i det tilbud, jeg giver til mine kunder. Jeg hjælper dem simpelthen med at finde den historie, den kernefortælling, som gerne skulle være med til at skille dem ud, hjælpe dem med at skabe det image, de gerne vil præsentere for deres omverden, hjælpe dem til at blive autentisk, den virksomhed, de arbejder for, og ikke kun et spørgsmål om produkt og dygtighed. Det er tit vigtige parametre, men ofte er det også evnen til at kunne formidle den dygtighed og det produkt, man laver, på en måde, så folk kan huske det. Hvis man rigtig gerne vil opnå den genkendelse og den identifikation, som man tænker kan skabe mere forretning for det, man laver, så er historiefortælling et rigtig godt værktøj. Det drejer sig om at skabe indhold. Det drejer sig om ikke kun at tale til hovedet, men også tale til maven og til hjertet hos de mennesker, man prøver på at nå. Og man kan komme rigtig langt ved at sætte fokus på de historier, der betyder noget for ens virksomhed. Det sted, virksomheden er startet, det sted, som virksomheden er på vej hen. De oprindelige tanker til, hvorfor det her produkt egentlig er vigtigt. Hvorfor det er noget, som folk skal gide købe. Når man knytter en historie til sit produkt og til sin virksomhed, hvis det er den rigtige historie, hvis timingen er rigtig, hvis den er udvalgt strategisk, så den rammer den kernefortælling, som også matcher ens produkt, så er jeg ret overbevist om, at jeg har faktisk erfaring for, at man også kan tjene penge på det. Jeg har valgt at lægge min virksomhed på Kronborg, Hamlets Castle, et sted, hvor man kan mærke historiens vingesus hver dag, man kommer på arbejde, når man går herfra. For mig personligt, som har levet hele mit liv, enten som journalist, som redaktør eller som forfatter, så det at være et sted, der inspirerer, og det at køre ind et sted, hvor folk nyder at være, også når de har fri. Noget, der giver ekstra brændstof til hverdagen. Jeg tror, at det faktum, at jeg bor her på Kronborg, på slottet, et sted, hvor Shakespeare for flere hundrede år siden skrev et play, der gik verden rundt, at det også er med til at hjælpe mine kunder til at få det bedste ud af, hvad jeg kan tilbyde.